Jo alle sammen, der har man her, og i dag så vil jeg gerne lave en video omkring, hvad jeg har lavet de sidste par måneder. Og hertil der er der tre ting, jeg gerne vil snakke omkring. Det ene det er, hvad jeg har lavet. Nummer to det er, hvad for nogle tanker og problematikker jeg har oplevet, og hvordan jeg har løst dem. Og nummer tre det er, hvad fremtiden byder på. Og det håber jeg, I vil være med på, fordi at jeg har en plan, og jeg håber, I vil være med på at udbygge og give feedback på den. Så, det første det er, at hvad jeg har lavet. Jamen siden sidst I har hørt mig, og på Stjernerne Spiller-kanal også, der var det, at jeg kom i praktik hos ZBC i Ringsted. Og hertil der var det, at jeg ikke fik jobbet, men jeg fik så muligheden for at være praktikdommer, og derved også efter 1. april, og det er ikke nogen april snart, så var det, at jeg fik jobbet, hvilket var fedt. Men igen, eller men det er i ubegrænset periode, eller ubestemt periode, ergo at der er ikke nogen fast kontrakt eller noget, men jeg kommer alligevel til at kunne arbejde der. Så i teorien så kan de sige faktisk, at jeg bliver fyret i morgen. Så lige nu så handler det bare om at sørge for stadig at finde arbejde og bare arbejde nu som man er. Hvilket også fører mig til det næste, fordi jeg har haft nogle problemer med at finde det næste arbejde, men det er jeg bare nødt til at prøve på at gøre hele tiden. Og hertil der skal jeg opdatere mit CV, og der skal jeg tænke på at det tager ind i en fagforening, og nu har jeg også fået pension, jeg skal betale pension og sådan noget der, og jeg skal først være 68 år, før jeg kan blive pensionist, og jeg er 25 nu, så jeg står sådan lidt, yeah, sure, men uanset hvad, så glæder jeg mig til det, altså det er rigtig fedt at have det her job her, jeg er rigtig glad for at være faglærer, og jeg er i gang med at snakke med en hel masse kollegaer, som er søde og rare og venlige, og de er meget på vej. Og når man tænker på, at de har faktisk en læreruddannelse, og jeg ikke har det, så er det lidt svært. Men jeg prøver så vidt som muligt. En anden problematik, det var, at jeg skulle også flytte hertil, hvilket var meget svært, fordi at jeg kunne finde nogle indværelseslejligheder. Så jeg forsøgte bare på mod at få, at jeg tilmeldte mig forskellige boligportaler og alt sådan noget der. Akutbolig, hvad var det? Der var også boligportalen, og der var en officiel en, som var Sjællands Boligselskab, eller Boligforening, et eller andet. Og det er lidt irriterende, at jeg skal gå igennem så mange sider, bare for at finde et sted at bo. Men jeg har fundet et sted at bo, og det ligger et andet sted. Det koster 3.100 eller andet stykker om måneden, og det er en værelses, så det er ikke nogen lejlighed. Så ja, der er fælles køkken, fælles bad, fælles toilet, fælles vaskekælder. Og det er sådan set det. Det er et klubhus faktisk, så det er interessant nok. Og menneskerne de er søde og rare. Mine naboer rettere sagt. Så det er jeg glad for. Og bagefter det næste problem, det er, at jeg skal også tilmelde mig til en fagforening. Og der er alle de anbefaler, at jeg skal tilmelde mig den fagforening, som har med mit job at gøre. Altså for eksempel lærerforeningen, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men det var sådan en lærerforening. Siden jeg er faglærer, umiddelbart så tænker jeg på at tilmelde mig Prosa eller Ida, og ikke Prosa faktisk, fordi Prosa, jeg har haft nogle problemer med dem. Så nok Ida måske, hvis det skulle være. Men nu må vi se, fordi jeg er stadig ikke datamatiker, så jeg er stadig nødt til at få en fagforening, som passer til min uddannelse, tænker jeg. Fordi at, bare fordi jeg er faglærer, er det ikke ens betydende med, at jeg stadig kan få et arbejde som alt andet. For eksempel programmør, fordi jeg er stadig datamatiker, jeg har ikke nogen læreruddannelse. Så det er bare de ting, jeg har problematikker med, og jeg prøver at tænke over, hvordan jeg skal løse. Men selvfølgelig, jeg skal nok opdatere på det hen ad vejen, fordi nu har jeg flyttet, og nu ved jeg ikke, om I kan se, hvor rodet der er. Det er lidt rodet, og jeg er stadig i gang med at flytte ud. Og jeg har fået sådan et hylde her, som I kan se her, hvor jeg har nogle forskellige ting. Og det købte jeg, det var rimelig billigt faktisk. Det var rimelig billigt. 800 kroner med den her stol her. Med den her stol her. Så det er okay. Det er okay. Og det var i genbrug. Så. Og en anden ting faktisk, det var, at jeg skal også tilmelde mig internet. Eller have internet. Og problemet var her, at jeg har ikke nogen mulighed for at få internet. Udover gennem telefonstikket, og det var sådan lidt... Jeg prøvede at finde forskellige firmaer, og alle firmaer de tilbød kun 15 megabit. Og her var problemet, at
jeg skulle betale over 200 kroner for det, og det er ikke det værd overhovedet. Derfor så fik jeg mulighed for at få en mobilabonnement fra Plenty, og det er okay. Jeg kommer ikke til at spille særlig meget, men jeg bruger bare til mest mail og sådan noget der. Hvilket også er en af problematikkerne i det her, fordi jeg kommer nok ikke til at lave så meget gameplay mere, fordi at jeg har ikke noget ordentligt net. Men forhåbentlig så kan jeg gøre et eller andet. Jeg tror ikke engang, jeg kan livestream. Det kan jeg engang gøre, fordi at jeg har mobilnet. Så desværre så kommer jeg ikke til at lave så mange videoer i forhold til gameplay-mæssigt. Men forhåbentlig kommer I til at se nogle andre videoer. For eksempel sådan noget som Loot Anime, som jeg er i gang med at abonnere på. Og jeg har en overraskelse til jer, fordi jeg kommer nemlig op til at lave nogle videoer af dem. Og der er også lige nu en Loot Anime, som jeg har abonneret på, hvor Gurren Lagann er i. Og den glæder mig så meget til at få fat i. Det glæder mig. Så. Og faktisk det fedeste, det er, at hvad er det? Jeg får 15.000 cirka om måneden. Og det er efter skat, by the way. Men det er sådan en okay pris. Jeg må nogle gange bare prøve at sørge for at overleve i hvert fald. Og jeg får i hvert fald mere end SU, så det er okay nok. Så. Det er jo bare det, som jeg har kørt igennem lige op til nu. Og hertil, der er det, jeg nu gerne vil snakke omkring, hvad jeg skal lave i fremtiden, udover det her nuddannede med. Der er det, at jeg har gerne med at lave, jeg tænker på at lave en serie, hvor at jeg gerne vil lave nogle forskellige små clips, hvor jeg forklarer og fortæller omkring de problematikker, jeg har gået igennem, og hvordan jeg har løst dem, sådan meget kort og enkelt. Fordi jeg har oplevet rigtig mange folk, de står i nogle svære situationer, de ved ikke, hvad de skal gøre, og de ved ikke, hvordan de skal organisere deres tanker i forhold til at løse problemet. Og især på uddannelser, folk de går ind på en universitetsuddannelse, uden at egentlig at tænke over, hvor irriterende det kan være måske for en. Og der er nogen, der tænker, hvordan skal jeg gå igennem den her uddannelse her generelt. Så det er det, jeg vil prøve med at hjælpe jer med. Og hvis jeg har nogle spørgsmål til det, hvad for nogle ting, jeg skal gå igennem, hvad for nogle emner, jeg skal snakke omkring, hvad for nogle tanker har I omkring de ting, som har problemer med jer, hvordan skal vi løse dem, det er sådan nogle, der jeg gerne vil hjælpe jer med. Og forhåbentlig, så kan jeg hjælpe jer med det. For eksempel sådan noget som kommunen, hvordan går du igennem sådan noget som dagpengehjælp, hvordan går du igennem sådan noget som kontanthjælp, hvordan får du det, hvordan søger du efter det, og alt sådan noget der. Og selvfølgelig så kan man altid spørge kommunerne, men jeg tænker på ligesom at snakke med jer omkring, hvordan det foregår for mig. Mest fordi, så kan det være, at I får nogle erfaring ud fra det. Så hvis jeg har nogle spørgsmål, så still dem endelig, så vil jeg prøve så bedst som muligt at svare på dem. Og det er sådan set det, der er fremtidige planer. Jeg kommer desværre ikke til at lave så mange videoer, men det er ikke fordi, jeg stopper. Men det er mest fordi, jeg er i gang med så meget andet lige nu. Så jeg håber, at I kan bære over med, at jeg ikke laver så mange videoer. Jeg kommer nok også til at, ligesom at lave videoer på Studenternes Vælerkanal og Kommentator Boysen frem og tilbage. Så forhåbentlig er I stadig glade for mine videoer, og jeg håber også, at I vil se med på mine fremtidige videoer. Og faktisk, det er ret sjovt at bo i Sjælland. Så det er ret sjovt at bo i Ringsted, i forhold til, at jeg har boet i Jylland i næsten alt hele mit liv. Så det er sjovt at flytte til Sjælland og se, hvordan det er. Der er så meget, jeg tænker på at opleve nu, fordi nu er jeg i Sjælland, nu kan jeg være over alt i Sjælland, hvis jeg skulle være. Og det tager ikke så lang tid i forhold til at tage fra Jylland til Sjælland. Så det er jeg glad for. Oh, by the way, jeg var også til Aalborg Karneval. Jeg har optaget nogle videoer. Jeg ved heller ikke, hvornår jeg kan komme til at uploade dem. Fordi at jeg har lidt svært ved at redigere i dem og sådan, og uploade dem, fordi jeg har dårligt net. Men forhåbentlig kan jeg bære over med det, og forhåbentlig så kan jeg også løbende lave nogle videoer. Men jeg kan ikke love noget. Der er ikke nogen fast punkt mere. Der er ikke nogen faste tider mere for mig. Fordi jeg har så meget andet, jeg skal lave. Men nu uanset hvad, så er jeg glad for, at I sætter mig op til nu, og jeg håber også, at vi ser mine fremtidige videoer. Og så ses vi til næste gang. Peace!